Party of your dreams. Artum er en kulturplatform for unge uetablerede kunstnere. Det handler vildt meget om at skabe en scene for, at man ligesom kan komme og prøve ting af og vise sine ting frem. Det handler meget om at skabe et trygt rum omkring at gøre det. Vores event i dag, Party of Your Dreams, er et festkoncept, som vi har lavet en gang i København, som ligesom prøver at skabe sådan, arbejde med det her safe space, hvordan man kan skabe det inden for festens rammer. Prøver at inkludere sådan, forskellige former for kunst. Det er lidt et eksperiment hver gang, og det lykkes altid, og det gør også bare, at folk er bare så glade. Sådan, vi er glade, kunstnerne er glade, sådan, og det tror jeg egentlig også er den stemning, der måske rager folk. Så til den store fest, vi har holdt, har der været installationer og forskellige ting i festrummet. Så til det event arbejder vi kun med kvinder og queer-personer og people of color, fordi vi ligesom har en bevidsthed omkring, at det ikke er alle, der har lige adgang til nattelivsscenen og kulturscenen. Lige i dag har vi faktisk kun musik og dans, fordi det ligesom var det, der passede bedst til det her scenesetup på Roskilde. Men normalt arbejder vi altid tværkunstnerisk og har, altså det kan også være sådan oplæsninger eller kunstinstallationer. Jeg tror tit, altså kan man sige, at vi sådan, er med til at facilitere en eller anden ramme for det. Så Artum ligesom fungerer som den her platform for kunst og kultur, og vi som regel måske har en eller anden, for eksempel her skulle vi sætte Party of Your Dream op. Your Dream sætter sådan af en ramme, men at det virkelig er netop altså det samspil med kunstnerne, at den så bliver udfoldet. Artum består af frivillige, hvor at vi har forskellige kompetencer og interesserer os for forskellige ting, og nogle gange kan vi ikke altid ting helt, men så hjælpes vi ad og trækker lidt på hinanden, så der er også meget sådan, det ved jeg ikke, selvom det måske ikke er sådan en kunstform, er der også bare noget i sådan at trække en masse mennesker ind, og så altid have dialog med hinanden, men også med kunstnerne. Så vi lærer dem noget, de lærer også noget, vi lærer hinanden noget. Vi kører faktisk altid med open calls, så når vi har et eller andet projekt, så sender vi et open call ud, og så kan alle søge om at være med. Og så er der ligesom altid nogle rammer inden for det her open call, men ellers er det frit for alle. Jeg tror, vi er ret spændte på at skulle lave noget her, fordi det er jo fordi vi netop virkelig arbejder med sådan alting og sådan prøver at holde de her lidt trygge rum, sådan varme rum, sådan, og det er jo svært på en festival, der er så stort, fordi man har lige pludselig ikke helt kontrol over, hvem der er her, hvordan det kommer til at gå. Eller sådan. Det er lidt et andet setup, så jeg tror, at vi er mega spændte på det, men der har også været virkelig god dialog med Roskilde omkring det. Og sådan, specielt når man godt vil har lidt sådan safe space-koncept, hvordan sætter man det ud på sådan en stor åben plads? Alle er ligesom med til at skabe det, kan man sige, og jeg håber bare, at det kommer til at være noget, som man har det virkelig dejligt med og bliver virkelig glad over. De kommer bare til at være rigtig glade. Og vi håber også, at folk, der er med, føler, at det har været et dejligt rum at være med i, at de går glade herfra. Jeg hedder Jalal Arami, og jeg er komiker og foredragsholder. Og jeg har medvirket i en dokumentar på DR, der hedder Macho. Og jeg har lige været med til en paneldebat på Flokkerscenen, der omhandler moderne maskulinitet. Vi snakkede om rigtig mange vigtige ting, synes jeg, og mange ting, der rørte mig. Jeg fik endnu en bekræftelse på, at der er ikke en rigtig måde at være mand på, og en mand både besidder feminin energi og maskulin energi. I hvert fald noget, jeg har brugt lang tid på at forstå. Så det at sidde i den panel i dag med de to andre og høre publikums respons på det, bekræftede mig bare i, hvor fucking rigtigt det er. Og nu bander jeg, fordi det er en vigtig ting at huske på, at vi er alle sammen både feminine og maskuline. Ja. Og det er okay, altså både at være maskulin og feminin. Jeg tænker, hvis man skal få det ind som sådan en naturlig ting at snakke om maskulinitet, så er man nødt til at gøre det første skridt først. Og det vi gør først, det er at have sådan nogle paneltalks, som vi havde nu. Fordi når man taler om det i det forum, og gør det okay at snakke om, så hjælper det måske et skridt hen ad vejen, at andre også får lyst til at tale om det. Måske er der nogle drenge, der har været til stede i det, som har tænkt, fuck, det er rigtigt, og så er gået videre med sin bros og sagt det. Og ja, det, altså ligesom at så kickstarter den samtale. Ja. Jeg synes, man skal starte der for ligesom at skabe den her bølge af, at det skal være okay at snakke om. Jeg havde på et tidspunkt en klar definition af, hvad en rigtig mand var, og hvad maskulinitet var. Ja. Og det var jo meget for mig, det handlede om at være beskytteren, og den der ude at arbejde, den der ude at tjene pengene, og den der ligesom havde
skulle have ligesom styr på det hele. Det jeg nok håber allermest som deltagerne publikum har fået med i dag, det er ligesom at have set mænd have de tanker, som de måske selv sidder med, men ikke tør at sige højt. At vi på en eller anden måde er deres stemmer. Jeg håber, at de er gået herfra i dag og har mere måske en ro i maven over, at de ikke er alene om den følelse, de sidder med. Formålet med dragskolen er egentlig at skabe et fritidstilbud, hvor man kan være lige præcis den, man har lyst til at være. Hvor det er okay at male med hele farvepaletten, og man møder folk fra forskellige baggrunde. Lige nu er de faktisk mellem 12 og 30 år på dragskolen, og de lærer om at lave make-up, de lærer om at performe, de lærer også at finde sig selv i et trygt fællesskab, og det er næsten det vigtigste. Så dragskolen er for alle, der ikke er bange for lidt glitter, og også har brug for nye venner og nogen at være sammen med, hvor de kan spejle sig i sig selv og andre. De elever, der går på dragskolen, de er til undervisning cirka hver 3. uge. Så har de forskellige moduler, hvor de lærer netop at optræde på en scene, eller hvordan lægger man make-up, hvordan klipper man musik. Og i dag er vi så på Roskilde Festival. Her har jeg nogle af vores gæsteundervisere med, som har undervist på dragskolen, som sammen med elever nu skal lave et show sammen. Det synes jeg egentlig er så meget smukt, at vi alle sammen nu optræder sammen på samme scene. Vi har lige afsluttet en make-up workshop her på Roskilde Festival, og det var altså helt vildt at mærke, hvor populært det var. Efter 2 minutter var der allerede kø, og man kunne bare mærke, at der var rigtig mange, der synes, det er spændende at få lidt glitter og lidt glam. Men det er faktisk også en god måde at starte samtaler. Der var flere, der kom op og fortalte om nogle oplevelser, de havde haft, eller nogle repræsentation, de måske manglede i deres eget gymnasie. Så det med at lave sådan et make-up workshop er også et safer space, og det er et kreativt rum, og jeg var faktisk lidt overrasket over, hvor mange der bare kastede sig ud i at lave glitteroverskæg og eyeliner og blokere bryn, og så samtidig også havde noget på hjertet. Så den her make-up workshop var glitter og glam, men det var også hjerte. I aften skal vi optræde på Flokker med vores Dragfest show, og det bliver en fejring af drag som kunstform. Det bliver en fejring af, at drag kan laves af alle, og derfor er det jo både 12-årige og 30-årige, der står på scenen sammen og optræder. Så jeg glæder mig helt vildt meget til at se eleverne. For nogle af dem bliver det første gang at optræde for så stort et publikum, og for andre har man lavet drag i 10 år, og nogle af de meget professionelle vi også er med. Så det er sådan et mix af de helt nye og de helt erfarne drags, der sammen i dag står sammen om budskabet om, at drag er kunst og drag er for alle, og det synes jeg er så fint. Drag skaber god stemning, drag skaber glæde, og i aften skaber drag en fest. Det betyder faktisk noget for rigtig mange at komme på en festival og vide, her må jeg være den jeg er. Her er der ikke de samme normer nødvendigvis for, hvordan man skal agere, hvilket tøj man skal have på, hvilke sange man skal kunne lide, hvordan man skal være en rigtig mand eller kvinde. Så jeg synes, Roskilde Festival er på en rigtig, rigtig fin vej, og jeg synes, det at have drag med er helt åbenlyst en del af at gøre Roskilde endnu mere inkluderende mangfoldigt. Så jeg tænker, vi skal have glitter og drag hver eneste år på Roskilde. Det er helt naturligt. Jeg kan huske første gang, jeg så det her, at der var nogen, der havde lagt sådan et opslag op, hvor de sad med en vibrator. Og jeg tænkte bare, oh my god, hvor nice. Lad os normalisere det. Lad os insistere på at tale om sex og sexlegetøj. Og stop med at skamme os over vores seksualitet. Jamen, jeg har været en del af en talk, der hedder Plush Activism med Club Venus og Camilla Sved, modereret af Sol. Jamen, jeg tror, Camilla sagde det rigtig godt. Hun sagde, at sex er akavet, og samtalen om sex er akavet. Og jeg synes, det er et rigtig godt sted at tage udgangspunkt i at sige, at det her det er nogle svære samtaler, vi er nødt til at tage. Og det er endnu sværere, hvis vi alle sammen bare lader, som om vi har alle svarene. Jeg håber, at vi en dag kan blive bedre til at udfordre ideen om, hvordan man snakker om sex, altså sådan, så det ikke altid behøver at være billeder eller videoer. Måske kan det være skrift, måske kan det være lyd, så man selv kan have sin egen forestillingsevne og sin kreativitet. Altså det der med at give svarene til folk, det er sådan her, man ser ud, når man har sex, men måske gør det på en anderledes måde. Jeg håber bare, at man tør, eller man kan være modig til at tage de der samtaler med sine venner, eller dem, man føler sig mest tryg ved, hvis det er sin familie, og så sige det højt, fordi jeg tror, som en af panelisterne sagde, det der med, at man tror, man er den eneste, der har det på den måde, og tit er det bare ikke. Altså, så er vi bare mange, der har det på samme måde, og det bliver bare aldrig sagt højt. Vi har lavet en rapport i samarbejde med Sex og Samfund og Copenhagen Pride i det, vi kalder Alliance for et tryggere natteliv. Og den handler om, altså rapporten hedder Diskrimination og grænseoverskridende adfærd i det københavnske natteliv. Den er foretaget hen over sommeren 2022, en spørgeskemaundersøgelse fulgt op af 3 fokusgrupper i foråret eller vinteren og foråret i 23.
Og det er 1412 respondenter, og ud af dem, der er for eksempel 9 ud af 10, der har oplevet uønskede seksuelle tilnærmelser. Det kan vi også tydeligt se, at det er kvinder og kønsminoriserede, der er mere udsatte i nattelivet, både sådan ren udsathed, men også følelsen af utryghed. De fleste af dem, der har svaret på vores rapport, det er kvinder. Vi har en del minoriserede kvinder. Vi har en del transpersoner. Desværre ikke helt så mange mænd, som vi havde ønsket på at få med. Men vi ser faktisk også, at det er heteroseksuelle hvide mænd, der oplever de her krænkelser i nattelivet. Det er et bredt udbræk af alle de københavnske barer og klubber, der er nævnt i de 730 åbne tekstsvar, der har været. Så der er altså ikke tale om enkeltstående tilfælde eller nogle enkelte klubber eller gader, hvor det ikke er styr på det. Det er faktisk over det hele, og derfor synes vi at kunne konkludere, at det er en kultur, vi snakker om. Altså en kultur, en festkultur, hvor at diskrimination og grænseoverskridende adfærd simpelthen gennemsyrer den. Det handler meget om grænsesøgning, handler meget om, kan vi blive fulde nok til, at vi tør at komme hinanden ved. Og desværre kan et resultat af det være, at der er mange, der oplever krænkelser og seksuelle krænkende adfærd, som er meget grænseoverskridende. Altså jeg håber, der kommer en større bevidsthed omkring det, og jeg håber, at der både, som vi også sagde til sidst i eventet, hvis du var en af dem, der tog et rødt skilt op, da vi spurgte, om du var utryg, så prøv at tænke over, hvad din rolle er i det. Og jeg har selv været en del af den festkultur. Jeg var afsted i 16 og 17, hvor jeg selv var med til at drikke ølbong derudad og måle op, hvem har taget flest, og alle de her ting, som jeg jo ved stadigvæk eksisterer. Og som jeg synes er med til at bidrage til en kultur, hvor at vi kommer til at presse hinanden ud i måske grænseoverskridende oplevelser, som ikke er særlig inkluderende for alle. Fordi det er jo ikke alle, der har lyst til at tage del i den form for fest. Noget af det, der er enormt vigtigt, det er, at folk lærer at situere sig selv. Hvor er jeg på den sociale rangstige? Hvordan er jeg med til at gøre noget utrygt for andre? Også selvom jeg ikke gør det med vilje. Vi må jo antage, at det er de færreste, der har lyst til at gå over for folks grænser. Det er de færreste, der har lyst til at diskriminere. Men vi kommer til at gøre det alligevel i stor stil. Og derfor er det vigtigt, at man tager med sig, hvordan tænker jeg over, hvordan jeg selv er. Når jeg selv kommer til at sige eller gøre noget, hvor jeg godt kan mærke, det gjorde lidt ondt i maven. Tag ved den. Bliv i følelsen. Bliv i ubehaget. Og ture og gå videre til det. Snak med dine venner om det. Men jeg synes især det her, som Dare to Care har med, at være en aktiv bystander. Hvis du ser nogen stå og blive udsat for noget, eller noget, der virker ubehageligt, gå hen til dem. Spørg, om de er okay. Tag en aktiv del i, at vi alle sammen skal have en god festival. Selve workshoppen i dag, den handler jo om det her med at have en indre observatør, have en indre kritiker, som bremser dig i at udtrykke dig frit, og have din egen stemme og have din egen streg inden for tegningens verden. Og det er jo også en proces, jeg selv har været igennem. Da jeg var yngre, der var jeg meget sådan fikseret på at tegne, der var pænt. Tegne noget, der lignede noget, jeg havde set før. Jo mere du dyrker dine egne fejl, jo mere du dyrker dine egne skævheder og sådan kanter og krummelurer, jo bedre bliver dine tegninger, jo mere personlige bliver dine tegninger, og jo mere overbevisende bliver dine tegninger også. Altså sådan, man kan ikke rigtig mærke dig, hvis du altså man kan jo ikke mærke, at der sidder en person i den anden ende af en tegning, hvis de bare prøver at kopiere nogle andre. Man bliver nødt til at sådan, tage ejerskab over ens egen streg, og ikke være bange for at gå ind i den og udforske den. Jeg startede jo med at illustrere Ditte og Louises gode kasser, som jo er feminister, og som jo arbejder med feminisme i deres arbejde. Og så gik det ligesom bare op for mig, at wow, jeg kan også gøre det her til min levevej. Jeg kan faktisk også godt arbejde professionelt med feminisme. Og så udviklede det sig til den her meme-profil, som dengang hed Vagina Pineapple, hvor jeg skrev og tegnede feministiske memes, som blev enormt populær, og folk blev vildt interesserede i at høre, hvad jeg havde at sige. Og pludselig havde jeg fået et talerør. Det er jo et kæmpe privilegium, og så sådan at få den her platform og blive anerkendt for to ting, jeg sådan er enormt passioneret omkring, som jeg også elsker, og som giver mig enormt meget personligt. I mit arbejde, der bruger jeg jo meget mine egne oplevelser. Så sådan, i takt med, at jeg tager fat i ting, jeg har oplevet, og heler dem, og sætter ord på det,
så heler det ligesom også andre, fordi de kan spejle sig i det. Og jeg gør jo virkelig en dyd ud af at være enormt ærlig og sårbar i mit arbejde, og hele tiden bruge mig selv som eksempel. Jeg har hele tiden, hele tiden sådan konstant sådan output af sådan, hvad jeg lærer. Men sådan et meget konkret eksempel, det var virkelig, da jeg skrev og skulle tegne Sexmagasinet. Min redaktør, hun startede med at spørge mig, Sofie, hvornår sender du noget? Så var jeg sådan, okay, shit, så må jeg jo begynde at skrive. Og det første, der faldt mig ind, det var bare sådan, skrive mine egne oplevelser ned. Sådan nogle ting, jeg havde brug for at arbejde med selv. Så lige pludselig, så havde jeg bare sådan en hel bog, der faktisk handlede om mine egne følelser. Jeg tror, at sådan et sted som Roskilde Festival er en rigtig god ramme for at komme væk fra ens dårlige mønstre på en eller anden måde. Man er jo i en boble, når man er her. Man er væk fra alle sine egne ting. Ens hjem, ens rutiner. Og jeg tror også, når man bliver revet ud af de her rutiner, så ændrer ens selvbillede sig måske lidt, ens blik på sig selv. Altså man optræder ligesom i en ny kontekst, hvor der ikke er så mange, hvor der skal ikke være så mange forventninger til, hvordan du skal præstere. Du skal ikke prøve at lave noget, nogle andre har lavet. Du skal sådan kultivere dine egne skævheder. Og det er jo bare sådan, når det går op for en, at man ikke skal sådan, at blive bedre, at det ikke nødvendigvis er at blive noget andet, men altså man bare skal arbejde med det, man allerede har. Det er jo sådan en mindblowing sådan experience. Det giver mig bare enormt meget. Både at sådan få den der feedback, men også at sådan, altså personligt, at den proces, jeg selv har gennemgået, at jeg sådan kan give den videre og sådan arbejde folk, sådan sende dem afsted, sådan fly baby fly.